Jeg begyndte at synge kor, da jeg var helt lille. Da jeg var en 8-9-10 år, og synes jeg var rigtig sjovt, men jeg fik altid at vide, at jeg skulle dæmpe mig rigtig meget til kortimerne, og ja, kunne ikke rigtig finde ud af, hvad den der pigede, eller hvad man skal kalde det, sangerinde. Og så begyndte jeg at spille rockmusik, da jeg var omkring de 16 år, hvor jeg droppede ud af HF for at gå på produktionsskole og spille rockmusik hver eneste dag. Så det var ligesom sådan, det hele startede for mig. Jeg tror, at min måde, den har ændret sig på, er, at jeg i starten prøvede at være meget det, jeg troede alle andre. Skrive det, andre gerne ville høre, eller prøve at være den, andre gerne ville have, jeg skulle være. Eller ligesom prøve at være den der passede ind. Men som tiden er gået, har jeg virkelig fundet ud af, at det at være autentisk og være mig selv er super vigtigt. Og jeg skriver rigtig meget om mit liv, og jeg kan godt lide at skrive sange hurtigt, og du ved, godt skrive en sang på 10 minutter. Altså en meget umiddelbar følelse, som der ligesom driver mig i min sangskrivning. Så det er helt klart den approach, jeg har til det. Jamen, jeg skriver meget om mit liv, og om at køre på knallert, og om at drikke mig lidt for fuld og fuck op, og tænke over det. Og, altså, jeg er sådan en type, der er sådan slår mig på asfalten 10 gange, før jeg ligesom finder ud af, om det gør ondt, det skal lade være med. Eller sådan, jeg tror, jeg min musik og min er meget sådan min egen sådan terapeutiske måde at ligesom skrive om, hvordan jeg har det, og hvordan mit liv er. Og også mine liveshows er sådan meget sådan energiudladning for mig. Altså, det er meget sådan en stor del af, hvem jeg er som artist. At spille live og ligesom have et stærkt live-udtryk. Det er meget vigtigt for mig. Og vi har lige været i studiet og indspillet min kommende EP hos Lasse Ballade på Nørrebro. Og jeg har altid lavet meget sådan lavkageindspilninger og autotune og pis og lort. Sådan. Og nu han er sådan en punk-producer, og så gik vi bare ind og indspillede helt lortet live. Og der blev ikke klippet i min vokal, der blev ikke lagt noget autotune på. Udtrykket er meget råt, og hvordan det lyder live, og det var virkelig det, det skulle. Der er ikke nogen gimmicks, der er ikke noget fancy. Det er bare rockmusik, som jeg synes, det skal lyde helt skåret helt ind til benet. For mig er en sang er ikke rigtig færdig, før jeg har spillet den live. Altså, jeg kan skrive den, og så går vi i øvelokalet, og så øver vi den rigtig meget. Men en sang for mig er først færdig, når jeg har fået at spille med den live, måske en 3-4-5 gange. Og så finder jeg ud af, om C-stykket lyder federe sådan der, i forhold til den energi, jeg har, når jeg synger den, og vi spiller den. Så jeg kan altid godt lide at spille en masse med sangen, inden de bliver indspillet rigtigt, og ligesom finde ud af, hvad er det for en vibe, de har, når de kommer til liv, sådan foran i publikum på en scene. Så det synes jeg er ret vigtigt, og en ting, jeg har lært, at ja, det er vigtigt for mig at spille sangene live, inden jeg ligesom ved, hvad det er for nummer. Jeg læser rigtig meget poesi. Jeg elsker Michael Strunge og Dan Chiral og alt muligt, som jeg er super inspireret af. Så meget inspireret af andre mennesker. Hvordan de er, hvad for et liv de lever, og hvordan de ser ud, eller ting de siger. Ja, dagligdags ting inspirerer mig super meget. Jamen, jeg tror, jeg synes, Michael Strunge er meget sådan dysfunktionel på en måde, som jeg godt kan relatere til, og meget sådan drømmende, og meget sådan han er super deprimeret, men han er også en håbløs romantiker, og han taler om lyst og om at være et rigtigt menneske, synes jeg, på godt og ondt, og det kan jeg egentlig rigtig godt lide, og det tror jeg er meget den måde, jeg også skriver musik på. Prøver ikke at have, altså fjerne det der filter omkring, hvem jeg er, og virkelig være ærlig.